Biologie, Ökologie. Vandkvalitet, det er et begreb, der betegner, hvor god kvaliteten af vandet er i et givent vandløb, å eller en sø. Og her kigger man på en række biotiske faktorer som konkurrence mellem dyrene, både uden for samme art og mellem, altså inden for samme art. Og det der er også en af principperne for et økosystem, som jeg kommer ind på senere. Dertil er der også en række abiotiske faktorer som ilt, temperatur, pH-værdier, lysintensitet og specielt næringsstoffer. Når jeg siger specielt, så næringsstoffer, de er jo essentielle for, en essentiel faktor for liv. Ikke kun for os mennesker, men også for dyr i naturen og natur som planter. Og til ligesom at fortælle om det her næringsstoffer, så bruger vi noget, der hedder minimumsloven. Og den er ligesom vist med sådan en tønde, som har nogle forskellige brædder, længder af siderne. Og den er ligesom bygget op til at vise, at når det så fyldes den med vand, og så som gule streg viser, så er der produktionsloft. Og det betegner, hvor meget man kan producere af en given plante eller noget sådan noget, ved at ligesom at fylde op dertil med mineraler. Hvis man så fylder for meget mineral i af det mindste, så bliver produktionen eller miljøet altså forgiftet, og man har altså ødelagt naturen i det givende område. Og det her med minimumsloven bruges tit i landbrug, fordi man kan så bruge det til at gøre produktionen af hvad hedder det? Landbrugsvarer større, alt efter hvor god man er til ligesom at finde de her næringsstoffer, som planter mangler. Men vi har så været ude og undersøge det her vandløb. Nej, det er ikke vandløb, en lille vandhul tæt ved golfbanen i Kolding. Og her har vi brugt et makroindeks til at bestemme vandkvaliteten af vandet. Det foregår ved, at vi var ude og tage en prøve af vandet med nogle organismer, nogle dyr, som levede i vandet. Og så tog vi tilbage på skolen og undersøgte vores prøver, fandt de her forskellige biller, dyr og vandmider. Og alt efter diversiteten af de her forskellige arter, og om det er invertebrater, altså larver, nymfer eller pupper, som betyder, at man ligesom med mennesker, så er der ligesom et miljø, som kan tage hånd om lidt yngre skabninger, som har brug for lidt bedre miljø. Ligesom man også kender for os mennesker, så har babyer brug for et lidt mere følsomt miljø, end ældre mennesker har. Og vores undersøgelse viste, at vandhullet havde den scorede en 6'er på vores vandkvalitetsskala, og det er altså moderat. Så går vi så videre til et økosystem, og et økosystem er et område i naturen, som bygger på det her samspil mellem levende organismer, som planter og dyr, og deres omgivende miljø. Her kigger man igen på de her abiotiske og biotiske faktorer, og der er altså nogle forskellige krav, de her økosystem har. Der er helt essentielt for lige præcis det område af naturen og det økosystem, altså hvordan det foregår lige her. Der kan fx være forskellige temperaturer, der skal være forskellige lys, der skal være nogle specielle næringsstoffer. Der er jo forskelligt, hvad planter og dyr skal have af næringsstoffer. Og det ses ligesom sådan den her cyklus, der ligesom går igen. Altså, der er noget, der giver noget, og så bliver det omdannet til, at det kan fortsætte. Og så er der også en fødekæde, som også er en del af det her økosystem. Og en fødekæde er ligesom et hierarki i naturen, der betegner, hvordan de forskellige organismer lever i forhold til hinanden, sådan med henblik på føde. Og en fødekæde, man kan kalde det sådan en kortlægning af, hvem æder hvem i naturen.
Og et klassisk fødekæde kan være det her fra vand, hvor vi har noget planteplankton, der bliver et af noget dyreplankton, og så bliver et af dyreplankton bliver spist af nogle fisk, og de bliver så spist af nogle lidt større fisk. Og så kan man så sige, så vil der nok komme et menneske her og fange den her, i det her tilfælde en gedde, og så blive spist. Og så igen kommer det ligesom i det her økosystem, så ud laver, altså så kommer nedbryder mennesker og så den her gede, og det bliver så til bakterier og svampe, og så til uorganiske stoffer, og så til næringsstoffer for de her planter, og så går det igen fortsætter, så det man kan kalde det ligesom kommer i harmoni med hinanden og hjælper, eller at led i den her i det her økosystem sådan cyklus. Så kommer vi til menneskets påvirkning af de her økosystemer og fødekæder. Og der kan mennesket jo gå ind for eksempel et økosystem og fælde træer, for eksempel fælde en skov, så har dyrene jo ikke noget sted at leve, og så ophører det her økosystem simpelthen med at være. Og det er faktisk et stigende problem i nutiden, at mennesker er begyndt at ligesom at fælde skove. Og man kan også, hvis man har en fødekæde for eksempel, så kan mennesket jo for eksempel her gå ind og bare fange alle de her brasser eller skaller. Og så mangler der ligesom et led i fødekæden. Og så har geden jo ikke noget at spise. Eller hvis det var i en skov, så ville man gå ind og fjerne alle kaninerne. Og så ville rovdyrene som en ræv for eksempel ikke have noget at spise. Så det er det, mennesket kan. Altså påvirkning. Så kommer vi til fotosyntese, som er nok en af de mest essentielle processer her i naturen for liv på vores jord. Og her bruger planterne CO2, vand og sollys til at danne C6H12O6, altså glukose, og oxygen, som det udleder i luften i vores atmosfære. Og vores blad, det består af nogle forskellige elementer, som er nogle grønkorn, mitokondrier og cellekerner. Cellekernerne opholder DNA'et simpelthen i bladet. Og grønkornet, det er der, hvor fotosyntesen foregår, hvor de optager solenergien og får vandet op fra rødderne af træet eller planten. Og så får den også næringsstoffer derfra, hvor vandet bliver samlet op sammen med nogle rødhår, eller af nogle rødhår og de her næringsstoffer. Og så er solenergien og CO2'en, den kommer altså ind i bladene, som bare bliver optaget. Og de lagrer så de her glukose og frigiver oxygen. Og så kommer vi til respiration, som foregår. Modsat af fotosyntese, så foregår respirationen hele døgnet, altså 24-7, hvor fotosyntese kun kan foregå, når der er lys. Det har vi gjort, eller undersøgt med nogle forsøg, som jeg kommer ind på senere. Respirationen foregår ved, at man tager glukosen, som der er opladet fra fotosyntesen, og så tager man igen noget oxygen, dog ikke lige så meget, som man producerer. Så der vil hele tiden være mere producent, end der vil være af det, man trækker tilbage til respirationen. Og så bruger man noget energi i form af ADP og P, som så med det her energi bliver til 6CO2 og 6H2. Og H2'et, det bliver, og sammen med CO2, det bliver simpelthen bare fordampet og udledt fra bladene. Så kommer man, får man 30 ATP. Og respirationen foregår i mitokondrierne, som er den blå, der ses der. Dog, vi har så lavet i undervisningen, har vi lavet en række forsøg, der er til formål at bevise de forskellige krav for fotosyntese. Vi beviste, at planter skal for eksempel bruge lys og CO2 til fotosyntese, ved at vi fjernede de her forskellige faktorer i et for eksempel glas, og så i et andet glas
havde vi de her faktorer, og så så vi, hvor der ligesom skete fotosyntese, og hvor der ikke skete. Og det, på den måde kunne vi så påvise det. Og der har vi også påvist med respiration, at respiration ligesom også foregår, når der er lys, men også foregår, når der ikke er lys. Men derfor foregår, så vi kan sige, at respiration foregår hele døgnet, men fotosyntese skal altså have sollys, fordi det er en del af energi, eller af produktionen af glukose og oxygen. Så kommer jeg også lige til lysintensiteten for fotosyntese. Der har vi også lavet nogle forsøg, hvor at vi havde en pære, der lyste på en vandpestplante, og så vi, hvor meget ilt, der ligesom kom ud fra respirationen, alt efter hvor tæt pæren var på, og der kunne vi tydeligt se, at der kom mest ilt, altså produktionen var højst af ilt, da lysintensiteten var størst, altså lyskeglen var størst, tættest på. Nu kommer jeg til forurening i en å, for eksempel, i en å. Og de tre hovedtyper af forurening er husspildevand, industrispildevand, gylle, gødning og landbrugsproduktion. Og så er der udvaskning fra marker, nedbrudt organisk stof fra kilderne ovenfor. Og så tredje, sprøjtemidler, olie og kemikalieaffald, og så skibsmaling. Og forureninger af åer er specielt et stort problem, de her åer, de er så flyder igennem hele danske landskab, og gennem dem, der ledes vores drænvand, og også spildevand væk. Og derfor er åerne altså rigtig sårbare over for forurening, og det er i naturen omkring også, da åerne altså berører så meget af vores land. Forureningen kan altså skabe store problemer for f.eks. dyrelivet, altså også vandmiljøet, for de dyr, som ligesom lever i vandet, da de altså kan blive forgiftet af det her afledning af spildevand og forrensningsanlæg og marker. Og altså, man kan altså simpelthen få for højt indhold af næringsstoffer i. Så kommer jeg til springlaget. Og et springlag, det er en laginddeling af vand i en søjle, hvor der er to eller flere lag. Springlaget, det opstår som følge af forskellige to forskellige parametre. Det er saliniteten og temperaturen. Og temperaturen, det kalder man med et fint ord termoklin, og saliniteten kalder man haloklin. Springlaget, det opstår oftest i de danske farvand i forårsmånederne, og der har vi altså, hvor man har det her aftagende vindstyrke, og derfor har man ligesom mindre omrøring af vores vandmasser. Og jo kraftigere ændringer vi har i temperatur og salinitetsgraniteten, så har vi altså også kraftigere vind, altså mindre vind til ligesom at opløse den her saltlag, der kommer, springlag, der kommer. Og der skal altså mere vind til at opløse det, jo kraftigere ændringerne af temperatur og salinitetsgraniteten er. Og derfor opstår det her springlag, og det skaber store problemer, specielt i efterårsmånederne, hvor der er nedbrydning af botanisk plankton, og det kræver store mængder ilt, og derfor kan vi altså komme til at få iltsvind på bunden, og det kan altså ødelægge dyrelivet og, i de dybere vandlag, hvor der altså ikke kommer noget lys og ilt ned, og så kan dyrelivet simpelthen helt forsvinde. Til sidst vil jeg gerne lige omtale kulstofskredsløb. Kulstofskredsløb er et gammelt kredsløb, som de seneste 1000-500 år er blevet meget præget af vi mennesker. Hvor vores massive udslip af CO2 fra specielt industri, el, produktion og byer, er en stor del af det. Og før i tiden var der nok planter og træer til, der kunne omdanne den CO2, vi udleder. Men i kraft af menneskets stigende industrielle produktion, så er der ligesom ikke nok. Samtidig med, at vi ligesom begynder at fælde skoven. Så der er altså flere faktorer, der spiller ind. Som det kan ses her, så er der altså nogle ting, der går hurtigt, og så er der ting, der også går hurtigt. Og så er der altså ting, der slet ikke går særlig hurtigt. Specielt i byer og forureningen i byer og industriel produktion er rigtig stejlt opadgående, og det har altså en stor effekt for
kulstofskredsløb.